Det er svært at komme uden om klarlån, når talen falder på eksklusive ure og smykker. For i butikkerne finder man de smukkeste, mest sjældne og mest anerkendte modeller og mærker. Man får også fortalt alle de fascinerende historier og anekdoter, som denne verden af kvalitet, passion og viden er så rig på. Min passion den startede faktisk, da jeg var i lære som handelselev på et kreaturslagteri i Holstebro. Da købte jeg et ur, der hed Favre Løjba, som kostede et månedsløn, og det var 312 kroner dengang. Det ur havde jeg så en rum tid. Så boede jeg på et tidspunkt i Hamborg, og så skulle jeg hjem til Holstebro, og så skulle jeg lige ud og strække benene i Kolding. Gik forbi en forretning, en urforretning, og så var der et Omega-ur til salg, second hand. Så tænkte jeg, at det kostede så så mange D-mark, det snupper jeg. Og så kørte det derefter, hvor jeg vel nok har købt mange ure. Oplevelsen er centrum. Får man først lyst til at træde ind i vores verden, og får man bekræftet den her verden som noget, som er spændende, så er det meget, meget svært at forlade den bagefter. En verden, der både nationalt og internationalt tiltrækker mænd og kvinder med sans for kvalitet. En kærlighed for tandhjul, evighedskalendere, mekaniske ure og smykker i de ædleste metaller med de smukkeste perler og ædelstene af højeste karat. Urene og smykkerne, det er ikke noget, folk de har brug for. Folk de kommer ind til os, fordi det er noget, de har lyst til at købe. Så det er ikke et behov, de har. Det er noget, de køber, fordi de er i en god stemning. Det er noget, som de har gået og drømt om længe, ofte. Og det er altid en god stemning, når folk de kommer ind og handler hos os. Vi har ikke én type kunder, som nogen måske forestiller sig. Vi har også ure og smykker, vil jeg sige, meget, meget store prisspænd i virkeligheden. Der er måske nogen, der tænker, at klarlån, det er dem, der har alt det dyre. Det har vi også. Men vi har i virkeligheden noget for de fleste. Så folk, der har en interesse, en passion for ure eller smykker, jamen dem kan vi hjælpe. Det, der er ved ure, og det, der er min passion ved ure, det er tre ting. Det er fascinationen, og det er fashion, og det er funktion. Så de tre F'er, plejer jeg at sige. Og fascinationen, jamen det er jo helt klart, at der foregår så meget inde i et mekanisk ur. Altså et ur som det her Rolex GMT2, der er langt over 200 komponenter, som skal virke sammen, for at jeg kan få den rigtige tid på det rigtige tidspunkt. Og det er en kæmpe fascination. Men samtidig så er det også en fashion, altså et modestatement. Vi mænd, vi har relativt få ting, som vi kan smykke os med. Og et ur er et fantastisk fashion statement. Og jeg må jo sandt at sige, at jeg kan jo ofte bytte ure tre gange i løbet af en dag, hvis jeg har noget, jeg skal til. Jamen så er det mit ur, der er med til at sætte mig op. Klarlån er en spændende historie om en virksomhed, der er blevet en institution i Danmark. En virksomhed med en identitet, der forgrener sig fra Danmark til hele verden, via en international kundekreds og en lang mondæn række af ur- og smykkeleverandører. Det er fortællingen om de trofaste kunder, der år efter år bekræfter, at man kommer længst ved konsekvent at satse på topkvalitet, gennemført professionalisme, et højt fagligt niveau og ydmyghed over for både leverandører og kunder. I min optik er det, der gennemsøger Klarlån som butik fra sin grundlæggelse til i dag, det er en ekstrem fokus på et godt købmandskab og en ekstrem fokus på langvarige relationer med sine kunder. Klarlån er en forretning, som baserer sig selv på, at når først kontakten er etableret via en interesse fra en kunde, der kommer til at trække butikken, eller meget oftere i virkeligheden via netværk, via folk, som har haft en god oplevelse hos Klarlån, men som anbefaler os til deres kollegaer, venner, familie osv., jamen der skaber vi og har skabt historisk så langvarige relationer, så vi har kunder, der kommer til os på anden og tredje generation. Det er meget klassisk, at det er kunder, vi har haft igennem mange år, og kunder, som er kommet helt tilbage også fra Poul Klarlunds tid. Hverdagen i butikken handler nemlig om at skabe unikke oplevelser for alle kunder. Kunderne skal have en fornemmelse af, at de får lov til at komme tættere på deres drømme om ure og smykker. Lige siden åbningen af den første butik har det været et must at være tæt på kunden. Poul Klarlund havde en filosofi om, at man skulle skabe sit eget univers med kunden. Ikke bare stå bag ved en skranke, men sidde sammen eller stå ved de høje montre for at finde ind til kundernes inderste ønsker og forsøge at gøre dem til virkelighed. Det var filosofien tilbage i 1947, og den danner stadig grundlag for kundebetjeningen den dag i dag. Den måde, som begge
kan man sige, hovedfigurer i Klarlunds grundlæggelseshistorie, nemlig founding fatheren Poul Klarlund, men også og ikke mindst Poul Bryl, havde med sig i deres hele udgangspunkt, det var, at det skulle være en exceptionelt god kundeoplevelse. Det skulle være en tæt relation til kunderne. Det var ikke et spørgsmål om blot at lave et enkelt salg, som kunne være en succes i dag, og så farvel. Det var et spørgsmål om at bygge strategiske kundealliancer op med kunder, som man gerne ville have. Og man havde ikke nogen, kan man sige, fine fornemmelser i den forstand, at der var nogen, man ikke handlede med. Man handlede med dem, som man så et potentiale i, og når de kom til en, så gav man dem, forsøgte man at give dem den bedste oplevelse overhovedet. Den personlige service og de tætte relationer har gennem alle årene været vigtige. Alle kunder skal have en god oplevelse, hvor der er fokus på netop deres ønsker. Det galt også rejsekongen Simon Spies, der havde en ganske særlig relation til butikken. Da Simon Spies kommer ind i rejsebranchen og begynder at gøre sig dygtig der, der var der ikke rigtig nogen, der så ham som noget særligt. Han kommer ret tidligt hos Klarlund og har gennem hele sit forretningsmæssige liv en tæt relation, ikke mindst til Poul Bryl. En person, som han kommer ind og handler med personligt. En person, som han har en relation til, der gør, at hvis han sidder på et af sine hoteller og siger, jeg har brug for noget til mine kunder eller til min, som gaver eller noget andet, jamen så tog Bryl og pakkede i kufferten med de ting, som var på spil, så tog han over til hotellet, og så satte han sig og snakkede med Simon Spies og fremviste varerne der. Og på den måde så fik han skabt jo et salg, men han fik også skabt en relation, der gjorde, at Simon Spies aldrig gik andre steder hen. Det, der kendetegner butikkerne, er jo først og fremmest, at du får en god service. Du får lov til at sidde ned, du får lov til at få en kop kaffe, du får lov til at se de uger, du har lyst til at se. Det er afslappende, og man har tid. De fleste af de uger, der sælges hos Klarlund, er designet og bygget til at kunne klare ekstreme betingelser og stadig være lige så præcise, som hvis de lå i butikkens udstilling. Langt de fleste bruges dog til hverdagsbrug og skal blot efterses og renses af og til. Når kunden kommer for at få serviceret sit ur, tager værkstedet så af det med samme respekt, som da uret blev købt. Det vi kan hos os, det er, at vi kan servicere urene hos os selv. Langt de fleste, tæt på alle de mærker, vi har, dem kan vi hjælpe kunden med efterfølgende. Så man kan sige, den relation, vi virkelig starter med kunden, når de kommer ind og handler hos os, ser vi som en lang relation, hvor vi kan hjælpe dem efterfølgende også.